altså det er jo sådan lidt et, på en eller anden måde, så er det jo sådan lidt min, hvad skal man sige, min første forelskelse, fordi at det er min første professionelle klub. Oskar Kjærstein Madsen, du spiller i Spaces Toulouse i Frankrig. Du er i gang med, med din tredje sæson dernede, og har jo lært den her franske volleyball-liga og kultur lidt bedre at kende nu. Hvordan har de her tre sæsoner været? De har været hårde. De har været meget anderledes, end hvad jeg har været vant til i det danske. Og lærerige. Og utrolig, utrolig gode samtidig. Og har lært mig utrolig meget om, ja, et Frankrig som land og Frankrig som liga, og mig selv som spiller. Så ja, tre rigtige lærere i år. Og hvordan har det, altså igen, det er tredje gang i sommer, så du ligesom starter op dernede. Hvordan har den tredje gang i august 2021 været sammenlignet med lige da du var kommet derned? Jamen, jeg var meget mere afslappet, da jeg kommer ned her for tredje gang. Der var ikke, jeg havde ikke alle de her spørgsmål omkring, hvordan kommer det til at blive, hvis der er en, der ikke kan engelsk, og jeg kan ikke fransk, og alt det her, som jeg havde mit første år. Og er jeg god nok til at være her? Kan jeg finde ud af at spille volley på det her niveau? Og alle de her spørgsmål, som jeg stillede mig selv, dem fik jeg ligesom besvaret i løbet af året, eller mit første år. Så tredje år var meget, meget nemmere mentalt. Og ja, jeg var jo bare klar. Ved hvad jeg kan tilbyde, og hvad jeg ikke kan. Så jeg er meget nemmere. Og så min rolle er jo blevet sådan lidt mere den der, hvad skal man sige, ja, hvad skal man sige, en power guy. Altså, fordi jeg har en god sav og angriber fint, halter stadig lidt med modtagningen, men det kommer forhåbentlig. Så det er ret nemt for en træner ligesom at sætte mig ind, når der bliver mangel, eller når der mangler angrebskraft. Så der bliver brugt meget. Men ellers så bliver det desværre stadig brugt sådan lidt som sådan en anden tredjekant her mit tredje år. Mit første år, der var jeg heldig, at der var der en del skadet, så der spillede jeg faktisk utrolig meget. Selvom jeg var købt som firekant. Har man så lyst til at blive ved med at kæmpe for den her klub, eller? Altså det er jo sådan lidt et, på en eller anden måde, så er det jo sådan lidt min, hvad skal man sige, min første forelskelse, fordi at det er min første professionelle klub, og det er sådan lidt nogle følelser og fornemmelser, som gør, at jeg har lidt ekstra kærlighed til Toulouse, fordi at jeg har oplevet så meget med Toulouse. Men selvfølgelig at få det slag hver gang, der er kamp, og du starter ude, det knuser en lille smule hver gang. Så ja, altså det, vi må se med forhandlinger og tilbud og så videre, der kommer her den kommende tid. Ja. Kunne du tænke dig at blive i Frankrig, eller var der også noget andet, nogle andre lande, der kunne trække, eller? Ja, det, ja og ja. Jeg elsker Frankrig. Jeg elsker virkelig Frankrig. Jeg elsker den franske mentalitet og den franske liga. Det er meget, hvad skal man sige, en liga for mig, som er ikke, hvad skal man sige, jeg er ikke stor og tung og har en kæmpe arm og så videre. Den franske liga er lidt mere til sådan nogle adrette små fyre, som er bevægelige og hurtige og eksplosive. Så jeg passer fint ind i den franske liga. Men når det er sagt, så selvfølgelig, så er andre ligaer også spændende. Så der er jo også et eller andet i mig, der synes, det kunne være vildt sjovt at prøve at spille i Japan eller Sydkorea eller sådan noget. Det kunne være en vild oplevelse. Ja. Så der er mange, mange steder, jeg gerne vil prøve at spille, og mange lande, jeg gerne vil bo i.
Så ja, det kan føre alle veje i år. Det, jeg ved ikke. Så den her professionelle karriere, hører jeg da lige sige, er bare overhovedet heller ikke slut endnu? Nej, altså jeg havde jo sådan lidt, eller jeg gik sådan lidt i en krise her for et års tid siden, fordi at jeg synes sgu, der var nogle lange timer. Der var virkelig nogle dage, hvor det bare var, okay, hvornår fanden bliver klokken 4, så vi kan få lov at træne. Fordi så havde vi haft fri hele morgenen, og ja, vi havde måske kun haft én træning dagen forinden, så det var bare, okay, jeg sidder egentlig bare og venter på, at det kan blive, ja, morgen. Men ja, jeg besluttede mig for, at jeg er simpelthen altså, for glad for at spille volley. Og jeg elsker at være professionel, selvom det er vanvittigt hårdt en gang imellem. Så er det stadigvæk ja, en kæmpe drengedrøm at spille i udlandet og gøre sit bedste og ja, konkurrere hver dag. Hvad betyder landsholdet for dig? Landsholdet betyder ikke alt, men næsten alt. Det er en kæmpe ære at spille på landsholdet. Som jeg tror, alle landsholdsspillere, om det er i volley eller tennis, eller hvad fanden det nu er, føler. Det er bare ja, fantastisk at spille for landsholdet. Ja. Og jeg er blandt de bedste. Er en fed følelse. Ligesom at vide, at jeg er det bedste, eller jeg er en af de bedste, som hele mit land ligesom kan tilbyde. Ja, det er en fantastisk følelse. Og ja, det kunne være fedt, hvis alle kunne få lov at prøve det. Men så vil følelsen nok også gå lidt af. Altså virkelig, virkelig et ungt hold. Også jer, der er udtaget nu her til Golden League og sådan noget. Hvad du ligesom har af forventninger? Altså volleyball er jo en sport, der kræver erfaring. Som så meget, som meget andet egentlig. Men specielt i volley handler det bare om erfaring, fordi fysikken ikke har så stor en betydning igen. Så du kan godt være, altså, du kan bare være plus 30 og spille de bedste volleyball nogensinde. Så det er rigtig lovende for os, specielt fordi at det egentlig kun er Axel, som er plus 30. Han er så snart 40, men og han spiller stadig, og han spiller stadig noget rigtig god volley. Så jeg tror, og jeg håber, at når man kigger på det danske landshold om 10 år, så er det et landshold, der ligesom har noget respekt altså til navnet. Og måske, altså, i hvert fald i Europa, håber jeg. Og jeg håber, at det kan blive sådan, at det bliver en større kultur at spille volleyball i Danmark. Det er nok det, jeg håber allermest på. For når kulturen er der, så kommer niveauet også helt automatisk. Tre til fem år. Hvor er du så? Om 3 til 5 år, så spiller jeg i så spiller jeg nok enten i Frankrig igen. På et af topholdene, eller også så spiller jeg i Polen, eller Italien, eller Tyrkiet, tror jeg. Okay. Skide godt. Jeg glæder mig til at ringe til dig om 3 til 5 år, og så ser vi, hvor du er henne. Men jeg lod også mærke til, at du siger, at du er tilbage igen. Ja, det er for mig er det en utrolig spændende tid lige nu, fordi at, det er første gang, jeg ligesom prøver sådan rigtigt at være en fri agent. Jeg er en fri spiller. Jeg har ikke forpligtet mig til nogen klubber endnu. Så der er sjove opkald, der kommer ikke hver dag, men en gang imellem, hvor man er sådan lidt, det lyder da egentlig meget spændende, og jeg har heldigvis en rigtig dygtig agent, som tager sig af alt det der, så jeg bare kan fokusere på at træne og spille kampe. Men det er utroligt spændende, og ligesom at høre, hvad ja, hvor man kan komme hen, og hvad ideen hos en ny træner kan være, eller
eller hvad ideen er her. Så ja, det er mega spændende og mega, ja, sjovt.